Sådan der. Hej Jan. Hej Jan. Det er med Andreas. Og vi har lavet et flot præsi, og vi skal fortælle om en tekst af Ernest Hemingway, der hedder Bjerge som hvide elefanter. Yes, det er nemlig rigtigt. Og vi vil lige starte med at snakke lidt om minimalisme, som jo er vores overemne. Og vi har ligesom skrevet nogle generelle stiltræk ned for den her litterære periode, som vi synes er interessant at kigge på i forhold til vores tekst. Ikke? Ja. Det er, som du kan se, objektive samtaler, den skjulte pointe, de få beskrivelser, og den nødvendige refleksion, og de korte tekster, og tematikken. Ja, og vi vil starte med at gå ind i den her tekst, Bjerge som hvide elefanter, og kigge på tematikken, som vi har fundet frem til i den her tekst. Nemlig. Og til det der har vi ligesom taget et citat, fordi vi synes, det var rigtig godt at gå lidt i dybden med teksten for at finde tematikken. Ja. Fordi vi synes, det her citat er ret repræsentativt, fordi det ligesom er en kort, ikke så beskrevet samtale. Ja, og vi ikke får noget at vide om samtalen, ud over selve samtalen. Og hvis vi starter med at læse den op. Jeg tror, det er det bedste for dig, men jeg synes ikke, du skal, hvis ikke du er helt sikker på, du vil. Og hvis jeg gør det, bliver du glad, og alting bliver som før, og du vil elske mig. Det gør jeg det nu. Du ved, jeg elsker dig. Og vi snakkede ligesom om før, at der ligger rimelig meget en accept, som hun søger, i og med, at hun sådan stiller ham spørgsmålet, selvom at hun søger hans bekræftelse, fordi hun gør det jo ikke, fordi hun har lyst. Hun siger, bliver du glad, og bliver det som før, og vil du elske mig? Altså sådan, det er jo de spørgsmål, hun stiller. At det hele ligesom går på, at det spiller mellem manden og kvindens magtforhold i forhold til hinanden, og hvordan de to spiller op imod hinanden, hvor at i den her tekst er det meget tydeligt, at manden har magten i deres samtale. Det kan man også se på, hvordan de er beskrevet. Han er en mand, og hun er en pige, og helt i starten, der er det faktisk også sådan, at han bliver kaldt amerikaneren. Han har ligesom en nationalitet, han har ligesom nogle træk ved sig selv, mens hun stadig bare hele vejen gennem teksten er pigen. Man kan også sige, sådan der bliver sagt, amerikaneren og pigen han havde med, sådan, altså hun er bare, den pige han har med, det er ham, der sådan leder dem, og ham, der går forrest, hvis man kan sige på den måde. Ja, og hun har så den her ting, hun skal gøre, for at de bliver glade igen, men der er ikke noget tidspunkt, hvor det fortæller om, hvorvidt hun bliver glad igen. Det fortæller, at han bliver glad igen, og hun så måske bliver glad, fordi han bliver glad, men det hele bygger på, at hun skal have hans accept. Ja, men vi snakker jo også rigtig meget om, at det, der er interessant ved manden og ved de her samtaler, det er, at det er ikke fordi, han tvinger hende på noget tidspunkt, eller siger, at du skal. Han ligger det meget underliggende hele tiden, sådan, men jeg synes ikke, du skal, hvis ikke du er helt sikker på, at du vil, men jeg tror, det er det bedste for dig. Altså, sådan, det er meget vagt formuleret, men vi føler jo stadig hans styrke i og med, at sådan, han er amerikaneren, og hun er pigen. Ja. Og, sådan, at hun, sådan, og i og med, at han hele tiden lægger det frem, og sådan, på en eller anden måde putter ordene lidt i munden på hende, så bliver hendes, altså sådan, også hendes meget søgende svar, hendes svar, der søger efter ham, så får han virkelig overtaget, på trods af, at han egentlig bliver fremlagt som en altså, hvad siger man, mere sympatisk mand, fordi han tvinger hende jo ikke på noget tidspunkt, men det føler vi, han gør, fordi han sådan... Og det er også igen det der med, at vi for eksempel ikke får at vide, hvordan tonelaget er i samtalen, og derfor så ligger man jo selv nogle tanker i, hvordan man tror, at de her ting bliver sagt til hinanden, hvor at med de ord, som manden siger, der får man ligesom følelsen af, at han siger tingene på en dominerende måde, eller at altså man får følelsen af, at han klart er dominerende i forhold til pigen her. Ja, yes, altså sådan, og det er jo sådan, det er jo hele samtalens struktur, der gør det. Det er sådan, ja, også altså når han siger, det gør jeg da nu, sådan, du ved det allerede, at han lægger ordene i munden på hende, når han siger, du ved, jeg elsker dig, og han allerede gør det, altså sådan, at han ikke kan forstå, hvorfor hun tvivler på ham, sådan, så hun bliver sat i den position, hvor at det ikke er hende, der bestemmer, fordi han hele tiden sådan retter på hende og fortæller hende, hvad hun skal vide og mene og synes. Men ja. Skal vi rykke videre til at snakke lidt om det, vi også har været lidt inde på nu, nemlig de objektive samtaler, som også er et meget, meget karakteristisk stiltræk for minimalismen, at samtalerne ikke er bundet op på særlig mange toneangivende ting. Altså vi får ikke at vide, det skreg hun, og det sagde hun med anger i stemmen, og det råbte han ud til verden og sådan noget. Vi har ligesom kun ordene, der bliver sagt til hinanden, og så ud fra det må man regne ud, hvordan de er blevet sagt, og hvad meningen med dem er, fordi man får ikke at vide, hvad
karakteren egentlig mener med dem, udover man så også har fordi vi ved heller ikke, hvad karakteren tænker, så al form for, hvad siger man, personkarakteristik er ligesom bygget ud fra samtalerne. Det er den måde, som vi også sagde før, det er den måde, vi føler deres forhold, det er gennem samtalerne, og det er også det, der sker, altså det citat, vi har nu, at vi ser et forhold mellem personerne og skaber personkarakteristikken i samtalen, noget samtale. Ja. Vi har en lille samtale her. Ja, 4 reels. Vi vil gerne have 2 Anis Del Toro. Med vand? Vil vi gerne have det med vand? Det ved jeg ikke, sagde pigen. Er det bedst med vand? Det smager godt nok. At vi sådan ligesom ser, at pigen igen søger accept fra manden. Altså, vil du have det med vand? Hvordan smager det? Og sådan, er det godt? Og at han igen sådan tager styringen, og ligesom det er ham, der bestiller, og det er ham, der bestemmer, og det er ham, der bestemmer, at det skal have med vand. Ja, og noget, som også er meget tydeligt i den her samtale, det er, at man har en meget lang samtale, hvor det eneste, man får at vide ud over ordene, der bliver sagt, det er, at der er noget af det, som pigen sagde. Ikke? Altså, at der ikke er noget, hvor at vi får nogle indikationer igen på toneleje, eller andre ting som det. Ja, altså sådan, at vi ved ikke, hvorfor hun spørger om det med vand, og vi ved ikke, hvorfor han spørger hende, hvorfor han ikke bare tager beslutningen. Det er jo også noget, der er interessant. Hvorfor tager han ikke bare beslutningen, når vi ved, det er ham, der bestemmer? Det er igen det der, vi snakkede om før, at det sådan, han lægger den ud til hende, men det er stadig ham, der bestemmer. Det er ham, der er sådan personen. Hun siger ikke på noget tidspunkt nej til det, han spørger om. Han spørger, vil du have det og det? Skal vi gøre sådan der og sådan der? Og hun siger ligesom ja til det hele, ikke? Ja. Yes, så skal vi ned og snakke om et andet stiltræk, der også er, nemlig de få beskrivelser. Hvor at der er rigtig mange samtaler, som ligesom bare er kort beskrevet, og er sådan, det var det, vi også snakkede om de sidste 2 punkter, men at det er de enkelte samtaler, hvor der ikke er nogen beskrivelse af, hvad der sker. Ja, og gerne er meget lange. Det er sådan, der er ikke skåret noget af for dramatikkens skyld. Det er ikke sådan, at man kun har de vigtige ting, der bliver sagt til hinanden. Man har ligesom også med alle de her samtaler, der i forhold til historien er lidt ligegyldige i gåseøjne, men som alligevel giver noget til historien, fordi de blandt andet sådan, for eksempel reflekterer et magtforhold eller ting som det. Præcis. Det var det, jeg ville afbryde dig at sige, men det behøver jeg slet ikke, du sagde det selv. Nå, men altså sådan, så snakker vi også om, at landskab og beskrivelser, dem er der jo også få af, og sådan, de eneste beskrivelser, man får af landskabet og barn, de sidder på, det er ligesom sådan, eller sted, de sidder, det er ligesom gennem handlingerne, for eksempel, pigen sad og så ud mod bjergkæden. Bjergene var hvide i solen, og landet var brunt og tørt, ikke? Det ligner hvide elefanter, sagde hun. Det er det, pigen siger, der beskriver landskabet, også når hun sidder og piller ved perleforhænget, og sådan, hele stemningen bliver skabt af deres handlinger, og ikke hvordan de ser det, men hvordan de agerer i den situation, de er i. Ja, vi får ligesom ikke nogen landskabsbeskrivelser, som kan man sige er unødvendigt sat ind i forhold til karakteren. Vi får ikke noget at vide om landskabet, som ikke er noget, som vi får at vide igennem, at karaktererne bevæger sig igennem landskabet. Ja, man kan sige på en eller anden måde, så det er også det der er interessant, det er jo, at det ikke er landskabet, der er vigtigt for historien, selvom historien hedder bjerge som hvide elefanter. Landskabet er der bare, at det bliver ikke kulissen, der er vigtigt, men det er selve situationen og det magtforholdet, der bliver sat fokus på. Ja, i stedet for, og især så også altså samtalerne og magtforholdet, der bliver vist gennem samtalerne, ja, men at alt det udenom er ikke særlig vigtigt, og derfor gider man ikke at bruge særlig lang tid på at beskrive det. Det er ligesom skåret af meget af det. Yes, så skal vi ned og kigge på korte tekster, som... nej. Skal lige finde rundt i den her? Sådan der. Korte tekster, yes. Som er som også er noget, der er typisk for minimalismen, især fordi, at og det kan man også se her i Bjerge som elefanter, at historien sjældent, den ikke springer i tiden, men at man ligesom beskriver en scene, der er foregået i den her længere historie, og så skal man så selv regne ud af, hvad der skete inden, hvad kommer der til at ske efter, men vi har ligesom kun den her ene scene at lave det ud fra, og der er ikke nogen dramatiske tidsspring, der er ikke nogen dramatiske personskift, der er ikke nogen nye personer, der bliver introduceret eller smidt ud af historien eller noget. Vi har ligesom bare den her korte scene af en samtale mellem den her mand og den her kvinde, og ud fra det, så er det ligesom vores eget job som læsere at regne hele resten af de tos historie ud. Ja, præcis. Det er også derfor, man får lyst til at stille sig spørgsmål, som hvad det er for en operation, der skal ske, og sådan noget i selve teksten, og generelt også i minimalisme, ikke? Fordi der ikke er noget flashback eller nogen form for feedback, der gør, at man går tilbage og kigger på det. Nej. På den måde, at man bare helt selv får lov til at tænke over det. Ja. Så er det den skjulte pointe.
den skjulte pointe, som er at er det her igen med at man skal regne sig frem til hvad det er der foregår i teksten, at vi ikke får at vide til sidst, som man for eksempel vil gøre i et eventyr, og moralen er bla bla bla, bla. Ja. At her der er der ligesom vi får intet at vide om hvorfor vi skulle høre om den her situation. Det må man ligesom selv tænke sig til. Vi må selv tænke os til hvorfor er det at den her episode er vigtig for noget som helst. Fordi det er jo altså ovenpå bare er set som en helt blænd, kedelig samtale mellem de her to. Og så må man så selv skabe det ud for det. Har du det fint, spurgte han. Jeg har det fint, sagde hun. Der er ikke noget i vejen med mig. Jeg har det fint. Der ligesom igen ligger det her underliggende, at det egentlig virker som en helt normal samtale, men at vi igen får at vide, at han lægger ordene i munden på hende, at han sådan bestemmer, hvordan hun har det. Han spørger, om hun har det fint. Vi ved, at hun ikke har det godt. Vi kan jo mærke, at hun er trykket, og hun bliver ved med at søge bekræftelse hos ham. Men alligevel så bekræfter hun ham og siger, at hun har det fint, og der er ikke noget i vejen med hende, og han skal bare være rolig, fordi hun har det okay med det. Hun vil bare have, at som det også var i det forrige citat, at han elsker hende igen, og tingene bliver som før. Ja, og det er igen meget med fokus på, at alt det her, hun har det fint, og alt det her, som han presser hende ind imod at gøre, det er en eller anden form for operation, og vi får aldrig at vide, hvad det er for en operation, men det er heller ikke særlig vigtigt for selve teksten. Det vigtige ligger i hele det her forhold, som er opbygget mellem de to karakterer, manden og pigen, som ikke er en kvinde, men er en pige. Ja, man kan også kigge på det interessante i hans ordvalg, i og med, at han jo hele tiden sådan lægger ordene i munden på hende. At han sådan bruger et ord som fint, han spørger ikke, har du det godt, er du sådan... Ja, eller hvordan har du det? Ja, han fint, ordet fint er jo heller ikke så okay. stærkt, det er jo mere et ord, som er sådan, det er meget vagt, altså har du det fint, ja, har det okay, det er jo sådan, det er bare sådan at have det, altså det er jo ikke at have det godt eller dårligt, det er bare at have det normalt, altså at der er ikke noget, der er bedre eller dårligt, at du bare sådan... ligeglad på en eller anden måde. Så han vælger jo også at stille hende et spørgsmål, hvor han er helt sikker på at få et svar, som han godt vil have. Ja. Vi rykker videre til refleksionen, som jo også er noget, der er med minimalisme. Det vil jeg også komme på flere gange tidligere, men at det simpelthen er... Det hele er bygget op om, at man som læser selv skal tænke sig til størstedelen af, hvad det her egentlig går ud på. At man ikke får givet, man ikke bliver fodret med en ske i munden med, hvad det er, det forskellige karaktertræk ved den ene og den anden karakter, hvad det er, pointen ved teksten er, men at det er simpelthen noget, man som læser skal sidde og tænke sig til. Præcis, det var igen altså det der med at sætte de samme manglende brikker ind i puslespillet, som du har snakket om før, med at vi får at vide, at der er en operation, men vi ved ikke, hvad for en operation det er, men vi vil egentlig godt vide det, ikke? Og manden siger også omkring operationen, at det er det eneste, der generer os, det eneste, der har gjort os ulykkelige. Og her er det også igen, at han sætter ord i munden på hende. Han fortæller hende, at det her, som så er sket, som vi ikke ved, hvad er, men den her operation, der skal udføres, at det er det eneste. Det. Ja, man kan fjerne det, og det er det eneste, der ligesom har gjort dem ulykkelige, men han spørger faktisk ikke, har det her gjort dig ulykkelig? Han fortæller, at det har gjort dem ulykkelige. Han tager ligesom valget, jeg skal lige nyse. Ja, ad for hende. Og der har vi også reflekteret over, hvad er det, der kunne gøre, der kunne være den her operation, der skulle udføres? Hvad er det, der kunne gøre, at de var ulykkelige, de her to sammen? Det er jo igen det der med, at der ikke er noget flashback eller nogen form for feedback. Altså sådan, vi ved ikke hvorfor, og vi ved det bare, fordi det bliver sagt. Altså sådan, ja. Og altså, det er jo også, ja, jeg tror, det var det, jeg ville sige. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, jeg ved ikke, vi har tænkt lidt over, at det eventuelt kunne være en abort, der skulle udføres, og det er derfor, at det ligesom er hende, der skal tage valget, men ham, der sætter presset på, at hun skal tage valget omkring den her operation. Og der kan man sige, der er det igen noget, der ligesom er kommet ind i deres liv, som de kan fjerne igen, nemlig det, at hun er gravid. Men egentlig er det ikke sådan, hovedpointen overhovedet med teksten, at hun skal ned og handle bort. Det er overhovedet ikke hovedpointen. Hovedpointen er at fortælle om deres magtforhold. Ja, præcis. Det er også det, der er interessant, det er, at det igen er den skjulte pointe. Til at starte med ved første øjekast, der kan det jo godt virke som om, at det er operationen, og hvad det, der er sket. Det er det, man får lyst til at vide noget om. Ja. Men det er jo faktisk ikke det, der er pointen. Det er der i, at pointen ligesom ligger skjult. Den ligger under selve, hvad siger man, hovedhistorien. Den ligger under det. Vi ser det i samtalerne. Vi ser det implicit i hele historien. Vi har ligesom en hovedtidslinje, der hedder,
at de her sidder og de snakker om den